Hvad skal det der forestille? Hvad? Nå, det der, det er en mor med et lille barn. Det er min kone, der har lavet til børnehaven, hun er helt... Det er ikke den, jeg mener. Det er der. Det bliver dyrt. Dyrt? Det kommer jeg da selv til at betale. Det er dig, der kører ind over rammen med traileren. Jamen, er det ikke Unibank, det her? Jo. Det er jeg er forsikret igennem. Ikke?